Så kan man vel egentlig følge det her over bedste oplevelser. Så nummer 4, det er en sejltur på Yangtze-søen. Nummer 4 ligger herude. Fuck, det bliver fedt nær. Men så kan jeg ikke huske, hvor vi skulle til derefter. Så skulle vi hernede af, sagde han ikke det? Nej, der snakker vi om Hongkong, men så hvis man tager ind i Hongkong, kan du ikke komme ud igen. Nej, men der skal vi flyve fra Hongkong, ikke? Ja, flyve fra Hongkong. Jeg skal lige prøve at finde ud af, hvad det var, at... Vi skal rundt, altså vi skal rundt, jeg tænker... 8, Kinas køkken. Jamen, tænker du også, vi skal ned derover til... Herover? Nej, den anden side. Herover? Ja. Jo, det kunne være nice. Shanghai. For eksempel, altså han sagde jo, der er jo helt vildt meget ingenting. Men det ville jo også være fedt, jo. Jeg skal lige prøve at se, hvor... Yes. Jeg skal lige prøve at finde det der, se dem der. China ping pong. Hvad er det? Det hedder terracotta-krigerne. Det er de der kriger, der står sådan der. Kæft, mand, det bliver awesome, det gør. De er gravet op. Er det rigtigt? Ja. Hvorfra? Nede fra jorden af. Så står der sådan en hel army. Ligesom for eksempel mumierne. Seriøst? Det bliver fantastisk. Ej, vi skal også på sådan en sejltur der, vi skal. Yangtze, det deres flod, er det ikke Yangtze-floden? Jo. Verdens mest polluted flod. Kinas køkken. Vi skal have så meget mærkelig mad, det fatter man slet ikke. Du kan sagtens leve af dim sum, nudler og dumplings, men der er jo også flydende ild i form af Chongqing hotpot, tibetisk kogekunst eller de mange eventuelle smagsoplevelser, du finder på Kaskars aftenmarked. Du får set ting, du aldrig har set før. Smagt ting, du aldrig har hørt om, og drukket ting, der kunne løfte en rumraket. Og det er det, der kunne begynde. Åh! Oh. Så du lige Ninas ting tong pot pot? Jeg sagde dim sum. Dim sum pot pot. Ja, der er også hot pot chot chot. Jeg glæder mig til også at lære nogle kinesiske ord. Uh-huh. Bam, ping pong, ping pong, pot pot. Det var, at Nina, hun slog mig lige i maven, og så slog jeg en kæmpe skid. Oh my god. Det var sindssygt dejligt, den der. Ja, den du ramte. Ej, nu skal vi altså også til op. Nu skal vi altså op nu. Klokken er altså 1. Sådan en helt saftig prut lige der. Ej. Er du færdig med slum? Skal du stoppe det der? Så får du kraftedme. Henter du ikke brød? Jo, jeg henter brød for hende. Nina, fastelavnsboller 5 kroner. Chokoladeboller 5 kroner. Jeg ved, hvordan jeg får dig til at virke som sådan en grinch på vloggen. Fordi jeg ikke må få chokoladeboller, fordi jeg bliver fed. Så må jeg bare tage noget kaffe, jo. Fint nok. Så må jeg tage noget kaffe. Der er en cola her. Nå. Ja. Nej, det er der godt nok ikke. Men prøv at se, hvad jeg fik. Jeg fik en chokoladebolle. Du får bare med over, Marlina. Du købte jeg dem altså. 5 kroner, eller hvad? Og 7 citroner. Noget lys, der er træet på den, så er den her blå, og så er der grøn, og så er der gul. Det skal også være. Jeg tænker lige, at jeg vil være effektiv, og så lige for at hænge det billede op, vi har fået for længe, længe siden. Jeg får det hængt op herovre, men så selvfølgelig, min boremaskine er jo alt for evigt død jo, med strøm. Den står lige at charger, og så nu, hvad var det, vi skulle ned i byen og købe et eller andet? Ja. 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 Skal vi se her, mens jeg kunne gå ned. Fuck. Det er en drengedrøm, de dør nede. Hvad er det? Shotglas, det der, eller hvad er det inde? Jeg kan næsten ikke rumme det, hva'? Hvad siger du? Håndfører er nærmest til mig selv. Nej, det er helt vildt. Jeg slår ikke for armene ned, Nina. Her. Så kører der sådan noget soothing musik herinde, som man ligesom kan slappe helt af. Ja, køb noget. Ej, ligger der en café der? What? Det er også til tænden, det her. Det kan godt være, jeg får lidt stress af det. Får du stress af det der lys der? Ej, det får jeg stress af. Er det ikke rigtigt? Jo, det er måske lidt meget. Men vi havde fandme nok brug for noget andet. Ej, det er det ikke. Prøv at se fint. Lige der er sådan et tapet på. Det er lidt porno, hvis vi lige drejer lidt med. Ej, den her. Bop, bop, bop. Ej, det var dårligt.
Trænger du til en tur i Tivoli? Så kom op i Nina og Anders' lejlighed. Men nu skal du huske, der er jo, jeg har jo fundet ud af, at der rent faktisk er en hel del piger, der ser med på Sadal Vlog her til Family. Så nu må du lige så fortælle. Bliver jeg så interessant lige pludselig, Anders? Men det ved jeg ikke. Du måske skulle til at vlogge igen sammen med mig. Jeg ved ikke, jeg ved ikke, hvor mange gange, der er flyttet hjemmefra. Det ved jeg ikke. Men det er fordi, ting hænger jo bare ude ved vasken, altså opvask først og sådan noget. Så nu kommer en opvaskesæbe i den her. Er det for det? So interesting, yes. Hver gang du lige skal vaske op, så tager du lige et skud af opvaskesæben, og så kører du. Og så sætter den her op i bagefter og hænger kluden her på. Den skal ikke være cancer, den her, så gider jeg ikke. Den er sgu da meget god. Så der er sådan et nyt behov, vi skal til at subscribe på. Så sammen med Netflix, så skal vi også have nye børster hver måned for 80 kroner. Er det ikke smart nok? Det er del med smart. Og hvad er det her? Det er en klud. Ej, okay. Og så kluden hver dag i. Så drøber det her ned i. Så kommer der kun AIDS ned i den der. Ja. Det er smart, ja. Det må jeg give dig. Det er godt køb, det der. Og så er det sat ned. Cancer, please. Det kører bare. Ej, det ser godt ud. Mega fedt. Altid inden jeg skal på sådan et eller andet tur eller fotoopgave eller whatever, så har jeg altid min checkliste. Jeg har en checkliste over på computeren, som jeg altid printer ud, så når hvis jeg skal på en opgave. Men i dag laver jeg en ny en, hvor jeg laver en med punkt, pas og alle de der technical stuff. Så laver jeg en liste over tøj, regntøj, ekstra sko, sokker og alt sådan noget der. Sådan en vigtig ting ligesom at have med, når man skal ud og travel. Nede mest nederen vil være at komme over til Edinburgh og så stå og have skidt i bukserne og ikke have nogen nye rene underbukser. Hvad siger du, Nina? Kunne du tænke dig at skide bukserne i Edinburgh uden rene underbukser? Ja, tak. Det vil jeg nej. Okay. Så er det Mikkel Hansen. Undskyld. Tror du, han laver den? Væk, væk! Ja, de er ikke afslik. Så det er ham, han skal steppe op nu. Han er LeBron James! Ej, hvordan kan han det? Hvad var det lige, du kaldte? Hvad kaldte du lige i FaceTime? FaceTime. Nina. Monster er mad, du har fået. Det er eddermame med en Release the Kraken. Det ser fantastisk ud, der. Du gjorde rent bord her, Nina. Det gjorde du. Sæt, jeg også helt fuldstændig. My food, baby. It's my food, baby. Nå, team, det er tid til at få pakket tasken til i morgen. Nu kan jeg vist ikke trække den længere. Nina, hun vil også gerne snart i seng. Hvad, du skal i morgen på arbejde? Hvad er det? Nå, jeg tager ferie i morgen. Ja, nå ja. Nå, ja. Det er rigtigt, Nina. Jeg tager ferie i morgen. Jeg har så mange uger at komme tilbage med det der. Hvad for nogle uger? Jeg er ferie til 2. februar. Oh my. Men jeg danser videre. Ja, jeg danser videre. Normal Family, tasken den er pakket, eller næsten pakket. Og Nina, hun er ved at lave, hun har lavet sandwich. Ej, du lavede madpakke til mig, babe. Så om jeg er overrasket, det går. Oh my god. Og din cola i køleskabet. Spis mere. Det tror jeg ikke, jeg kan. Det tror jeg sgu ikke. Oh my god. Fantastic. Nå, team. Vi ses i morgen. Næste gang I ser os, så er vi i det kære Skotland næste uges tid. Det bliver spændende at se, hvordan jeg får uploadet de her vlogs her derovre. Vi tager det derfra. Kan I have det lækkert. Tak fordi I sidder med. Og indtil den femte.
Good morning, my internet family. Hej. Stadigvæk 2 dages fri. Og så skal vi på ferie. Så der er jo egentlig ferie indtil på søndag næste uge. Nina har lige hoppet ned i byen. Det her for morgenmad og kaffe. Den er nok lige blevet kold, den her. Jeg skal lige have lavet noget nyt. Hvad ellers? Det går sgu lækkert. Det går fandme godt. Jeg håber også, det går fantastisk for